her fremover, så skal UNICEF ikke opfordre til at gå ind og yde ikke noget fra hverken Powerland eller Mads Larsen til. Der hedder den mere koncentreret eller målbevidst, gå ind og sikre, hvordan for insider og for vej. Så var der endelig, hvis der var en tip på spil, så kunne man sætte alt på et brænd. Ja, eventuelle kommende modstandere til Mads Larsen ved inden på europæisk eller verdensplan. De vil netop blive skræmt og løbe skrigende væk, hvis de får en vild udsigt på den her kamp. Det de så ikke kan vide, heldigvis, det er, at det her er en Mads Larsen langt og til bedste. Han er i hvert fald koncentreret Mads Larsen, men han laver ikke noget i den her opgave. Det er bare tiden til at gå. For at se det, jeg sagde før med en masse arme er ved at syre til. Det kunne man se her, hvor han forsøger at løse op i armene, samtidig med at han stemmer støde. Han er simpelthen ved at være synlig i armene og i overkroppen. Ja, sådan. Gå ind og... Ej, kæft, jeg har sagt her. Det er altså ikke godt nok. 2 gange trækker Mads med højre gældet og forsøger at følge op med venstrehånden, og som jeg har sagt mange gange, Mads og parader. Det hænger ikke sammen.